Så meget, der foregår i verden, og hvis jeg går den vej, så går jeg glip af det, der går derovre. Det, der er derovre. Så, men på et eller andet tidspunkt siger ja, jeg går den vej, og jeg siger ja, og der står, jeg læser ikke teksten op, men når vi gør det, så åbner tingene sig, så åbner vi ind til lyset, når vi siger, okay, jeg gør det 100%, så gør det. Så folder tingene sig ud. Og når man står og tøver, så er det lidt svært at folde sig ud. Så det tror jeg, det handler om, blandt andet. Her kommer Shall We Be Grateful.